Så er det sumpen. Sumpen er den samme, som jeg kørte med mit Red C-Max. Så der er ikke meget plads, men der er heller ikke meget plads i underskabet. Jeg kører med den her Juran 120 skummer, som er bygget om, så den kører som luftskummer. Jeg har simpelthen fjernet venturien og bare sat en lille Eheim Kompakt 600 på. Og så boret i en vinkel og sat 2 luftsten ind i den. Prøv at slukke for den. Så kan jeg se med tiden. Hvordan det ser ud. Fungerer fremragende. Jeg skummer ret vådt, fordi det kan jeg nu engang bedst lide. Bagved står min hjemmebygget kalkreaktor. Den kører ganske upåklageligt. Den er styret af en JBL pH-controller, som sidder herovre på sit eget powerboard til pumperne. Vertex præcisionsnålventil. Den bliver fødet af også en Eheim Kompakt, som den deler med min Rover-reaktor. Og det er sådan set det der er dernede. Der er nogle temperatursensorer til pH-controlleren. Der er temperaturproben til min egen temperaturstyring. Den var oprindeligt oppe i displaytanken, men den kan lige så godt være hernede. Der er kun en 10. grads forskel på temperaturen, så hernede er lige så fint. Herude i venstre side er osmolatortanken med min egen hjemmelavede osmolatorsystem på. Selvfølgelig. Oppe i toppen sidder en powerbar med 10 udtag, som jeg over for min teknikskuffe kan slukke og tænde hver for sig. Og mange af dem kører så også via relæer og bliver tændt og slukket af diverse følere og niveau-kontakter. Min plan er, at jeg vil have nogle af alle de pumper ud. Der sidder nede i den her lille sump, der sidder der ikke mindre end 1, 2, 3, 4 pumper. Og så osmolatorpumpen. Og de larmer. Og det er faktisk ikke til at holde ud, så det er min plan meget. Jeg vil have en kraftigere returpumpe i. Og så skal returpumpen lave fødetryk til kalkreaktoren, til Rova, og hvad det ellers er dernede. Og så vil jeg godt have skummerne over at køre direkte på nedløbet. Så der skal bygges noget rør, men jeg synes det støjer alt for meget. Jeg har en 1 meters afstand, der har jeg et støjniveau på 42 dB, og det synes jeg er for meget det gode. Nu kan vi se på skummeren. Nu er den slukket. Kan jeg se de 2 luftsten hernede i. Og det er sådan set det, der kører den. Jeg kører med en Aquamedic Mistral 2000 luftpumpe, og den styrer det helt perfekt. Og rimelig lydløs. Så. Der kommer der nok til lige at skyde for meget i. Lige lovlig over kanten.